når man skal reducere et regneudtryk, som hedder 15 minus a, som står i parentes, plus 4a. Første man skal gøre, det er at kigge på, hvad er det for nogle led, vi har med at gøre. Lige i det her tilfælde, der har vi to led. Vi har 15 minus a, og vi har plus 4a. Det sidste led herover, 4a, kan vi ikke gøre noget ved. Men 15 minus a ledet kan vi godt gøre noget ved. Vi kan hæve parenteserne, og det kan vi gøre ved at sige 15 minus a. Så har vi hævet parentesen, så husker vi led nummer 2, hvor der står plus 4a. Grunden til, at vi bare kan hæve den her parentes, uden der sker noget med tegnet herinde, er, at det er en plusparentes. Foran vores parentes, står et lille bitte usynligt plus, hvilket gør, at hele parentesen det er en plusparentes. Havde det været en minusparentes, skulle vi huske, at vi skulle skifte fortegn herinde. Nu kan vi rent faktisk bare regne vores regneudtryk ud ved at sige, hvad er det, vi har med at gøre lige nu? Jamen lige nu så har vi faktisk et led her, der hedder plus 15. Så har vi et led her, der hedder minus a. Og så har vi et led her faktisk, der hedder plus 4a. A'erne, dem kan vi lægge sammen eller trække fra hinanden. 15, det er det eneste sted, hvor der kun er tal. Så det kan vi lige så godt føre over på den anden side af lighedstegnet. Så der kommer til at stå 15 herover også. Og så kan vi se her, at vores 4a her, 4a, det er faktisk bare det samme som 4 gange a. Og 4 gange a kan vi skrive som a plus a plus a plus a. Når vi kan se her, at 4 gange a eller 4a er a plus a plus a plus a, så kan vi se her, at der er 4 a'er i det her led. Så har vi et led herover, hvor vi trækker et a fra. Det må sige, så må vi strege det ene a. Så har vi ikke længere 4 a'er, men 4a minus 1a. Det vil sige, så har vi lige pludselig kun 1, 2, 3 a'er. Det vil sige, så har vi 15 og plus 3 a. Det bliver vores resultat af vores regneudtryk. 15 minus a i parentes plus 4a er lig med 15 plus 3a.